I det her forsøg, der vil vi have omkring lysets farve, og vi vil prøve at skille det synlige lys ad. Vi har lært, at synligt lys, det består af alle regnbuens farver, og det vi vil i det her forsøg, det er at bevise, at det er sandt. At hvidt lys, det består af forskellige farver, og de har forskellige bølgelængder. Og det er det, vi blandt andet vil se. Det første, vi vil, det er, at vi vil prøve at skille det synlige lys ad, og det gør vi med sådan en her lyskasse her. Lyskassen her er vi sat til en strømforsyning, og pæren her, den tåler ikke mere end 11 volt, så det er vigtigt, at vores strømforsyning ikke er skruet op på mere end 11 volt, for ellers så springer pæren. Så vi slukker den helt her, og skruer op på 1 volt her. Sådan her. En lyskasse fungerer sådan ved, at der kommer lys ud flere steder, og vi skal altså bruge kun den ene side, der bliver sendt lys ud den her vej. Så lige nu, der vil jeg sætte blokering på de andre sider. Sådan her. Sådan der. Og nu har jeg gjort sådan, så der kun kommer lys ud en lille del af det, sådan, så vi kan styre lyset bedre. Så vil jeg slukke lyset nu. Og har jeg fundet mig en prisme her. En prisme, det er et glas, hvor at vi faktisk kan putte det hvide lys ind i og skille lyset ad, så det bliver båret i deres bølgelængder. Og jeg starter med at projicere her. Og det kan være, at du skal komme lidt tættere her på. Og det vi kan se, det er, at vi faktisk, når vi lyser lige ind på, så kan vi få lyset ud i forskellige farver her på det hvide stykke papir. Okay? Så vi kan faktisk se, at vi har forskellige farvelængder her. Vi kan også bevise det her ved at sætte det op her. Så kan vi prøve at se, at vi har det rødlige herhenne, gulige, det mere blålige, og så hen til det violette herhenne. Det kan være lidt utydeligt at se, at man kan prøve at lege lidt med linsen her, og se, hvordan man kan få det endnu mere tydeligt. Yes. Det er den første del af det, hvor at vi altså ser det hvide lys, det bliver skilt op i sin bølgelængder her, fordi det bliver båret. Den anden måde, vi kan gøre det på, det er, at vi kan prøve at bevise, at hvidt lys det består af forskellige farver. Og det vil vi gøre ved at åbne op her den modsatte side. Her. Der kan jeg sætte forskellige farver ind her på. Her har jeg en grøn farve, jeg har sat ind her for. Her har jeg sat en blå farve ind foran. Jeg vil egentlig også sætte en rød farve ind her. Hvis jeg mixer de farver, så vil jeg se, at jeg kan genskabe hvidt. Lige nu, når jeg bare lyser op her, så kan jeg se, at jeg har rød farve. Og så hvis jeg tager den grønne på, så kan jeg se, at jeg kan styre den grønne, så får vi en farve mellem rød og grøn. Og hvis jeg så egentlig også tager den blå farve ind over her, så ser vi, at vi får den hvide farve frem igen. Okay. Så med at blande de farver, kan vi faktisk få forskellige farver. Det er sådan rimeligt. Der er selvfølgelig en vis usikkerhed, men det er sådan rimeligt tæt på. Okay. Så vi ser altså, at vi kan få en forholdsvis hvid farve frem der. Det var altså lidt om, hvordan du kan skille lyset ad, og egentlig også samle lyset igen ud fra forskellige farver. Tak.